Jamen, der er 10 meter. Ja, 10 meter ud. Frem for dig, vel? Det var det her. Ja, er det det? Ja. Prøv lige at se på siden af hjulet. Om der er... Fordi det kunne også være en stor blokskive. Ja, det tror jeg godt, det kunne være. Det her er en runding. Ja, netop, ja. Et raperthjul, det er jo... Det er flat, ikke? Det er jo flat, ja. Og ja, det er kanonen, der ligger her. Hvad er det, du har der? Det er kanonkugle. Er det en kanonkugle? Ja, er det ikke det? Ja. Kan du løfte den? Ja, det. Ja, der er i hvert fald meget korrosion på den. Ja. Det er afterkant, det hullet, vi ser der. Og så kører hullet rundt i styrebordside. Det må jo gå lidt. Og ind til centerlinjen igen. Og går en lille smule på bagbordside af centerlinjen. Det indtryk, jeg har af hullet, det er, at der har været kabylsten i området, som er blevet væltet op over i bagbordside, frem efter over i bagbordside, og en lille smule op rundt her i styrebordside. Udover kabylsten, så finder jeg knoglefragmenter. Der har været nogle ribben i det her område her. Videre, jeg ved ikke, om man kan se konturen lige nu, men derovre har jeg en ryghvirvel, og der ligger også nogle ribben der, så der er en mulighed for, at det der ligger lige der, det faktisk er in situ. Nede i hullet ligger der også lidt skeletfragmenter, og videre et sandsynligt stykke keramik lige der. Jeg har ikke kigget nærmere på det endnu. Jeg hjælper. I den agterste del af hullet i styrebordside. Okay. Ja. Har jeg et skulderblad. Der ligger lige her. Der ligger også et stykke ribben derinde.